video is in Danish, so if you don't know Danish, then go check some other videos and just not this one. But if you are, please watch more. Okay, hej alle sammen. Jeg er i Randers Storcenter, så jeg har lige købt en tapaskusje. Kun 40 kroner. Okay, har I ikke alle sammen set det her smoothie skincare brand? Jeg har seriøst fundet det. Det er 80 kroner. Og de har også dem her. Sådan, der er den der også. Jeg vil virkelig gerne have den der, men jeg har desværre ikke råd til det, fordi jeg har kun 60 kroner tilbage. Og så har jeg lige fundet det her Mood. Det er virkelig kendt brand. Jeg kan det godt. Og det er meget mere affordable. Fordi det der er sygt dyrt. Det der, okay, vi lige får sådan en der. Sådan en serum. Så jeg tænker, at jeg vil have en pink. Eller sådan en der. Jeg tror, jeg går med pink. Jeg vil have sådan en her. Ja. Men lad mig se. Hvis det der... jeg kan spørge. Ja. Jeg har lige præcis råd til det her. Så jeg tror, jeg køber sådan en her. Og sådan en her. Jeg ved bare ikke, om det skal være i orange. Jeg vil se, hvad sendt det er. Okay, jeg er ikke helt fint. Jeg tror, jeg går med en pink. Fordi de er faktisk virkelig flotte. Så ja, jeg går med de her to. Jeg fik det. Nu skal vi til kassen. Og jeg er by the way i Randers. Så siger jeg ikke mere. Randers Storcenter. Jeg har seriøst haft en hårdeste dag i skolen. Men ja, så skincare. Og så har jeg også en tapaskusje. Jeg vil sige, at jeg lever bare i heaven. Ja. Så nu går jeg bare sådan lidt rundt og se, om jeg kan finde nogle steder. Der er nok en kasse et eller andet sted heroppe. Det burde det være, i hvert fald, jeg ikke huske. Ja, fordi nu kommer legetøjet. Så ja. Okay. Ja, så cute. Så ja. Nu går jeg mest bare og lige se, om jeg kan finde. Øj, der er sådan en stitchlampe og sådan noget. Oh my god. Nej, hvor er den cute. Det ser så blød. Ja. Så nu er jeg ved kassen. Skal jeg den, hvor der står kontant?